Hi, Mom. So I got my ticket home from Europe. I get back on June 6th, but it's a really late flight because that was the cheapest, so it gets in at midnight. But don't worry, I'll get a shuttle from the airport so you don't have to pick me up. Like, really seriously, you don't have to. Okay, so, love you. See you soon. Bye. Hvad forventer du, når du bruger penge på et nyt spil? Har du nogle særlige krav til indhold, form og præsentation, eller er du bare ude efter en interessant oplevelse? Din tilgang til spilmediet vil med al sandsynlighed afgøre, hvorvidt du kan acceptere Gone Home. Hvis du er en af dem, der hader begrebet interaktiv fortælling, så kan du med fordel hoppe videre til næste anmeldelse allerede nu. Gone Home byder ikke på mange traditionelle spilelementer, såsom gådeløsning eller kamp, men er i stedet entydigt fokuseret på at fortælle en fremragende historie. Dear Katie, so much has changed, even just since you've been away. We moved into this house. I'm at a new school. And my big sister being gone for a year doesn't make it any easier. It doesn't feel real. But I'm not gonna let it faze me. I used to tell you everything, and if I can't do it in person, because you're off gallivanting around who knows where, I'll tell it to this journal, just like I was talking to you. Lad det være sagt med det samme. Du kommer ikke til at se spændende gameplay-klip i den her anmeldelse. Det er der to årsager til. For det første består Gone Home udelukkende af udforskningen af et meget stort hus, og for det andet så vil jeg komme til at afsløre alt for meget om spillets spændende plot, hvis jeg viste meget mere end spillets indledning. Sam, where are you? Really? I need to talk to you. Tag derfor den her anmeldelse som en ubetinget opfordring til, at du giver dig selv lov til at kaste dig over de lidt mindre traditionelle spil, man typisk finder på PC. Alt behøver ikke handle om at skyde, hoppe, løbe, løse gåder eller køre ind i lygtepæle. Et spil behøver ikke indeholde traditionelle spilelementer for at være en fantastisk oplevelse, og Gone Home er et fremragende eksempel på, hvor meget man kan sige med få effektive virkemidler. All of a sudden, every kid in the room turns and just stares like I suddenly transformed into a mutant. I just stood there, pushing pretty hard for a rewind button. Because now maybe nobody knows my name, but they all know who I am. The Psycho House Girl. Great. I Gone Home spiller man den unge pige Caitlin, der vender hjem til sin forældres hus i USA efter en langvarig Europa-rejse. Huset står dog tomt, og hverken Caitlins søster eller hendes forældre ser ud til at være hjemme. Som Caitlin går spilleren nu på opdagelse i det store hus og finder konstant små noter, breve, bøger og andre hverdagsting, der langsomt begynder at skabe et sammenhængende narrativ. Samtidig trænger en snigende uhygge sig langsomt ind over spilleren, og man er aldrig helt sikker på, hvad der venter rundt om næste hjørne. Gone Home bruger mange klassiske virkemidler fra gyserfilm til at skabe en ubehagelig stemning, og det fungerer virkelig godt. Der er ikke mange gåder, men i stedet bruges selve interaktiviteten til at opbygge en utrolig tryggende fornemmelse. Man skal selv runde det næste hjørne, åbne den næste dør og opsamle det næste brev, og det gør, at man undervejs når at blive nervøs for at finde den næste bid information. Følelsen kan sammenlignes med forskellen på en gyserfilm og et gyserspil. Et gyserspil er ofte langt mere skræmmende, fordi det er spilleren selv, der skal runde det næste hjørne, selvom man ved, at der venter et uhyggeligt monster på den anden side. En gyserfilm fratager dette interaktive ansvar fra publikummet, hvilket gør det lettere at holde distancen til det, der foregår på skærmen. Det er som nævnt svært at vise præcis, hvorfor Gone Home er så stor en oplevelse, for hele oplevelsen skal findes i narrativet, der i sagens natur ikke skal ødelægges her.
At kritisere Gone Home for ikke at indeholde særlig meget gameplay, vil dog være som at kritisere en bog for at indeholde alt for meget tekst. Her er tale om et værk, der ved, hvad værket vil, og hvordan værket vil opnå sine mål. So you know what they say about the best laid plans of mice and men? Yeah, turns out it applies to Street Fighter 2. At least I worked up the courage to walk into the 7-Eleven and ask for a turn, but all that practice at home did not exactly translate in the wild. Man skal dog være bevidst om, at værket på ingen måde vil være et udfordrende og traditionelt computerspil, hvor spillerens reaktionsevne eller evne til at løse gåder er i højsædet. Gone Home kræver, at man læner sig tilbage og lytter, læser og oplever. Faktum er, at Gone Home er sat i verden med ét formål. At fortælle en spændende og en rørende historie, og det lykkes til fulde. Spillet leger med spilmediets traditioner og skaber derigennem et helt unikt interaktivt værk.